sammen. Jeg har haft maske på, så vil jeg gerne lige vise jer, hvordan jeg har taget den af. Og så har jeg taget nogle billeder af den. Det viser jeg lige til jer. Tag den af nu. Vent først lige. Det her det er til munden, men jeg er for lille, så næsen, den er med munden, når jeg smiler. Kan man se ind til mig. Så her er mine øjne, de sidder bare perfekt. Lige meget. Og munden er til hagen, ikke? Mere. Nå, nu skal jeg få den af. Det er mærkeligt. Okay, det tog lidt lang tid. Jeg havde haft den på i 10 minutter. Minutter. Det er det, det hedder. Nå, alle sammen. Jeg kunne ikke finde billedet, så det blev bare lige videoen. Hej!